Der er også ham her, prøv at se, fucking fedt han er. Hvad er det? Hvad gjorde han? Prøv at se, jeg kan tele på. Prøv at se, nu teler jeg på, nu klikker jeg bare C, okay? Oh fuck. Prøv at se, nu er jeg tæt på en enemy, ikke? Lol. Jeg gjorde engang noget, han går bare instant over og bare... Han kan bare instant overstabbe dem, hvis han er tæt på en enemy, bare sådan. Det er ikke, prøv at se, jeg hoppede lige, jeg kom op, gav dem væk, fuck det sejt. Yeah. Jeg skal lige have en Jeg fik ét skud. Min crap, nu er jeg død. Save me, bruh. Fuck, der er mange liv. Oh, det er Arnold. Oh shit. Det udløst meget. Oh, jeg dykker sådan. Ja. Ny mand. Dårlig idé. Ej. Okay, han skulle godt klare at forstøde ham der. Chuck Norris. Der er du, Joa. Jeg ved det. Gotcha. Gotcha. Holy fuck, hvad sker der? Døde lige, og vi fik genopladet. Nej, vi fik helikopteren, kan du køre den? Jo. Come on! We have to get out of here. Now! Jeg vil ikke gøre det! Det har jeg svært. Vi kan give dem her våben. Nej, jeg er døde. Nå, jeg kommer til at kaste mit svær. Mit svær! Hvor er mit svær? Jeg havde ikke noget s- Okay, Johan, er du klar? Jeg flyver bare afsted. Okay, det går bare sådan her. Hop. Okay, bare jeg dør! Det er Laurits! Jeg husker mig! Ellen Ripbro! Ellen Ripbro. Det er hende fra Alien. Jeg laver det! Let's get it! Oh my god! Det er special. Min mand skader mig. Prøv at se, hvor dårlig han er. Yeah. Vi skal klare bossen. Det er ham der kan leve op hele tiden, er det? Ja, der er kun en måde at dræbe ham på, det er for ham ud af mappet. Vi siger, ja, så enten skal vi have ham helt hen i den anden ende, eller så skal vi have ødelagt så meget jord nedenunder ham, at han vil... Prøv at se, vi skal bare gælde bare noget, for det er godt at have nogen med granater med ham her. Prøv at se, vi skal have ham helt ned i bunden, kan du se? Ja, prøv at se, nu er jeg Chuck Norris, for det gør, fordi prøv at se, han er airstrike. Det gælder bare om at få ham så langt ned i jorden der. Se, lige nu har vi nogle dårlige mænd, fordi vi er svære. Vi har ikke nogen med explosive. Bare gælder bare om at udlægge så meget i jorden som muligt. Oh fuck. Se, han er næsten dernede. Fuck, ødelæg det sidste, nej! Ja, yeah. Yes. Jeg døde. Hvorfor dig? Ej, du! Men vi klarede den. We made it. As a team. I like it.